Hej og velkommen til. Jeg har lavet nogle videoer i et godt stykke tid, så derfor vil jeg pine mig lidt selv lidt ved at tage en tæskefuld af det her chili pulver-agtigt. Og ja, det bliver lidt klamt, så kom nu. Kom nu. Okay. Det her, det er ikke lige, om I kan se det. Det skal jeg æde, og jeg må ikke drikke noget mælk eller noget som helst. Så jeg skal bare ned med lortet. Her, hvor? Jeg har spist chili før, og det her er lige så stærkt. Hold da kæft. Det er stærkt. Så jeg håber I synes det er okay, at jeg ikke har lagt nogle videoer ud her i sidste stykke tid. Så vi ses i næste video. Hej. Nu står jeg lidt tid herefter, og det er lidt bedre nu. Jeg har ikke drukket noget nu. Og jeg har fået noget af det der chilipulver der i øjet. Så ja, det er ikke så rart. Vi ses.